Til Kongelys koncerter vil du opleve en meditativ stund. Vi tilbyder et øjebliks ro, et øjebliks fredfyldthed, hvor man har plads til at tage en rejse ind i sig selv. Man kan forvente at opleve noget, som man med stor sandsynlighed ikke har oplevet før. For det her er en unik oplevelse. Det er en enestående stund. Her får man hverdagens stress på pause. Vores musik er skabt med stor inspiration fra den bornholmske natur, klipperne, havet og de store smukke skove. Og de passer utrolig godt til de andægtige rum, som kirkerne tilbyder. Det er også en mulighed for at koble af og slippe fra tanken om krig og ufred i verden. Til en Kongelys koncert er det okay at blive berørt. Det er okay at fælde en tåre. Det er okay at blive reflektiv over sit eget ståsted i livet. Og som bølgerne, der slår igen og igen mod de bornholmske kyster, så oplever du også, at tonerne for Kongelys helt meditativt får dig til at slappe af. Når man har overværet en Kongelys koncert, så får man styr på sit tankemylder. Du vil opleve at blive nulstillet, og du vil opleve at gå derfra med fornyet energi.